vi starte med alfabetet. Prøv at se, hvad er det her? A. Ja. Den er A. B. B. Ja. B. C. Ja. Den her tror jeg ikke, du kan. L. Nej. N. Det er D. D. Ja. D. Og den her er jeg heller ikke sikker på, du kan. Ja. L. Det er E. L. Ja. Og prøv at se, nu kommer der en, du kan. F. Ja. F. F. Hvad er det? H. Nej. G. Ja. Nu kommer det. Hvad er det? Hvad er det for et bogstav? Den er A. Hvad er det der? Den er Å. Den er Å. Jeg skulle tage en Å også. Tag en lille Å. Se. Slut. Å. Ja. Prøv at se her. Hvad er det her så? Den er Å. Den er Å. Hvad er det? H. Ja. Den er Å. Hvad er det der? Anna. Hvad er det der? Mathias? Ja, det er et I, ja. Det er rigtigt. Hvad er det? Den er I. Ja, skal vi prøve at se her? Hvad er det her så? G. Ah, ja, nu skal jeg lige tegne det sådan. C. Det er det J. L. A. Det er K. K. Ja, se, nu kommer der en, du kan. L. Ja, ja. A. M. Ja. Den er A. Den er L. Kommer der. O kommer der, ja. Den kan du ikke. C. Ja, det er P. P. Ja. P. Og så kommer Q, kan du heller ikke. Skal vi lige prøve at tegne. Prøv at se her. Kuga. Q. Kuga. Prøv at se, skal vi tegne en mere, du kan? Den her, hvad er det her? R. Ja. R. S. Ja. Den er A. T. T, ja. G. Ej, det er ikke J, men det ligner, det er rigtigt. Lilla. Det er U. Alina. Det er, Alina. Alina. og så har vi den her, kan du heller ikke. Men Alina. V. V. Ja. Og så kan man lave sådan der, hvad er det så? L. Så er det W. Ja. Nej, det er X. Ja. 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 Kommer der. Kommer der. Kommer der. Hvad er det? Den kan du ikke. Den hedder Z. Z, ja. Og nu kommer de lidt svære. Sådan nogle her bogstaver. Hvad er det? E. Ja. Det er Ø. Ø. Og den her kan du. Det ved jeg, du kan. Kommer der. Kommer der. Hvad er det? Å. Ja, det er Å.